Hvad så folkens derude, det er Teletuberne, og vi starter den her nye kanal. Mit navn er Mathias, og indgame navn Rejslet. Mit navn er Christian, og gamernavn er Kridtbro. Og jeg hedder Laura, så mit gamernavn det er ikke Jeppe602, det er Chatty. Nice. Det er bare mit Minecraft-navn. Og forresten så er jeg 13 år. Ja, let's go. Ja, det er jeg ikke. Jeg er 12. Samme. Jeg kan ikke komme ned af den her lortestø. Kom nu. Nå, hvad skal vi så se på? Vi har en lille rundvisning klar til jer, folkens. Ja. Og jeg tror bare, vi starter med The Mighty Chicken Room. Og det gør vi ved, at vi har sådan et Mighty Chicken Room her. Der er et æg derinde, det gør lige når han og her der har vi vores Mighty Chickens. Her er Sparta, The Mighty Chicken og Chicken McNugget. Yes. Og så prøver vi lige at se, om vi kan få en mere. Vi kunne ikke få en Mighty Chicken mere, så ja, så det går ikke så godt. Men det her, det er vores chicken room. Ja, og så skal vi ned i chest room. Altså, her er chest room, her er en bitte skraldespand. Lad være med at hoppe dernede. Og så har vi noget random chest piece her. Her har vi random blocks. Yes, og så har vi noget random blocks. Så har vi noget random blocks. Så har vi noget mad. Og her har vi godt med mad. Ja. Okay, og her har vi noget random. Og så har vi noget heavy. Hvorfor har vi... Og noget... Hvorfor ligger der... det ligger bare... Oh my god. Vi har ikke engang brug for en random keys. Det er mobdruk, det der. Så det her, det kan vi bare sige, det... Og her har vi masser af mad, egentlig. Ja. Hvad har vi mere? Vi har mere med. Hvad har vi? Vi har værktøj. Hvor er vores diamonds? Herinde er vores diamonds. Herinde er alle vores diamonds. Og vi spiller på My Little Creeper. Der kommer vel IP i beskrivelsen til den server. Ja, selvom det ikke rigtig er IP whitelist ting. Nej, det er sådan whitelist, så kan vi vel bare linke hjemmesiden. Ja, vi linker hjemmesiden. Men jeg vil gerne lige gøre sådan her. Jeg spiser en poisonous potato. Prøv lige give mig en, jeg vil smage en. Og der skete ikke noget. Jeg vil smage. The fuck? Nå, der skete ikke noget. Nå, nu skal vi ud til farmen. Ja, så skal vi til farmen. Yes. Det der er en lille bitte farm, som Det regner. jeg har lavet. Og det her, det er vores hus. Ja, det der det er huset. Men Vi pointerer, at vi ikke selv har bygget. den første farm her, det er mig og Jeppe622, der har lavet. Yes, jeg er lige kommet ind. Ja, ham der er Kridtbro. Han er kommet ind her for ikke så lang tid siden. Jeg hjælper med det her. Og på den her side, der har vi nogle kartofler, og her på midten, så kommer gulerødder. Og herover der er der bare, herover der er der bare hvide, og så er der meloner herovre også. Han har vi. Og vi har også noget hvide hele vejen rundt om huset. Og så går vi her. Hernede, der er vi i gang med at lave vores anden farm. Vi har hvide herovre igen, og så vil vi lave det samme herovre. Jeg ved ikke lige meloner, om vi kommer til at lave det hernede. Men det er i hvert fald sådan cirka det. Så skal vi have lidt plantet kartofler og gulerødder her. Ja. Hvad skal vi begynde på? Så har vi en lille lortemine, som vi ikke bruger nærmest. Fordi der er en mineverden, som man skal mine i stedet for. Ja. Så man skal vi ikke bare gå i gang med at plante alt det, vi skulle med gulerødder og det hele? Jo, lad os bare lige... Jeg har en masse weed. Vi høster bare... Vi skal ikke bruge weed. Nej, vi skal ikke bruge smoke. Nej, vi skal smoke weed. Vi skal bare huske... Er der nogen, der tager kartoflerne egentlig? Ja, det gør Krit. Gør det? Ja, det gør jeg. Tvinger du mig til? Ja, det tvinger jeg dig. Nå, det gør vi alle sammen nu. Nej, jeg tog kun gulerødderne her. Skal de plante, så skal vi have noget at tage. Vi skal lige finde ud af, guys, hvad vi gør hernede. Fordi at vi skal jo lige hvordan gør vi hernede med gulerødderne og kartoflerne? Hvor er midten og sådan? Nå, ja, vi finder lige midten her bagefter. Jeg prøver lige til hernede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så vi skal på 7, 6 og 7, eller? Ja. Jeg skulle ikke smadre den før. De her, de er åbenbart midten. Er du jo helt sikker? Hvis nu jeg lige fjerner den her, ikke? Nej, prøv at stoppe. Det er den her midten, den her midten, den her. Er du 100 på det? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg ved ikke, om det er tættere på en 7'er. 1, 2, 3, det der, det er ikke midten. 5, 6. Nej, det er slet ikke midten. Det er cirka lige der. Der cirka.
Ja, det Men det er jo det samme sted, Fælder. Ej, jeg har lige rykket med 2 Jamen, det er jo det samme sted, sådan lige ud der. Nej, for det kommer til at... Det der, det er midten. Fordi det herude, det kan du ikke plante på. Så du kan ikke tælle det her for en blok. Så der skal være 6 til hver side, så det er sådan her. Ja. Nå, så lad os bare gå i gang. Yes. Det herovre, det er kartoflerne, ikke? Jo, kartofler. Hvis der er en, der går i gang med at plante alle kartoflerne herovre. det hjælper jeg med i hvert fald. Der skete et eller andet. Hvornår skal der ikke være kartofler? Det hele skal jo vel ikke være Skal der kartofler? vel her eller sådan noget? Jo, alt skal være kartofler her på den her side. Okay. Jeg skal lige tænke lidt over, hvor langt det skal til. Nej, ikke på hele siden herovre, det er kun lige herovre på den anden halvdelen herovre. Der er noget af det her, der ikke bliver... Jo, det gør det. Hvor meget er det egentlig baked? Er det her begge to så midten, eller hvad? Ja, det er midten begge to. Men kan du ikke lige her? Jo. Det betyder vel bare, at der skal være... Hvem har taget dirt block? Der skal bare være ned. Det skal bare være hernede, ikke? Jeg har en masse dødt. Jeg har 1 dødt. Så put dem der. Jeg har 2 stacks eller sådan noget. Ja. Det vil sige, så skal være kartofler hele vejen nedad Sæt der. der. Sæt ind der. Lige der. Ja. Sådan der. Sådan der. Jeg har ikke Der flere skal der kartofler, jeg være- kan plante. Har du flere kartofler? Nej, jeg har 2 kartofler, men det er ikke nok. Jeg prøver lige at se, om der er nogle flere, der plant vokser. dem lige... Der er ikke flere, der vokser op. Jo, der er en der. Det var sgu ikke så meget. 1, 2, Men der er en der 3, også. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Er det ikke her, at de skal begynde? Jo, det der, det er gulerødder. Planter du gulerødder? Ja. For det. Det skal ikke Den. plantes der, jo. Jo, på den anden side, jo. Nej, gulerødderne, de skal begynde her. Skal Det her, det er stadig en del af potato. Det er herovre, de skal begynde. Altså kartoffel. Ja. Hvorfor er det herovre? Fordi det her, det er den midten. Det her, det er fuldstændig midten. Så her, Så skal der være kartofler hele vejen nedad der, og så er det midten, og så skal der være Sagde en. du ikke lige, at der var 2 midter? Jo, At der var det er 2 også derfor. midter? Der skal ikke være gulerødder der. Jo, fordi det var kun her. Nej, det skal der ikke. Jeg forstår Her, også godt, der at der skal potato her. Og Der er jo så 2 skal jeg- midter. Så skal der ikke være, så skal der ikke være gulerødder på begge midter. Så skal der kun være gulerødder på den ene. Det er der heller ikke, jo. Der er jo kun gulerod på Der skal jo være kartofler hele vejen herover af og herover til. Og så begynder gulerødderne her. Nå, så sig det. Du også det sagde. I sagde, at det skulle være på begge. Nej. Jo. Nå, lad os finde gulerødderne. Jeg prøver lige at sende nogle kartofler hernede. Alle kartofler, de er bakede. 320. Ja, Det er sgu ikke så godt. den bakede jeg. Jeg bakede også nogle af dem. Det lyder virkelig mærkeligt, og jeg bakede lige, altså. Jeg bakede lige de her kartofler. Jeg bakede lige kartoflerne, der. Jeg skal lige... Har du en ho til at... Har du en ho? Har du en ho? Har du en ho? Ja, jeg har en. Jeg har en ho her, ja. Kan du så lige komme herover? Så vi kan plante de frække gulerødder. Ja, stop. Det lyder altså virkelig dårligt. Det lyder altså virkelig bare dårligt. Hvad for noget? Det er en sang, eller hvad fuck er en sang? Jeg har ikke flere gulerødder! Der er nogen der foran. Er der? Ja. Kan du ikke En lige lille lave bitte dig lige den der blok under torchen der, og kan den ikke farmes? Nej, eller? det kan man. Nej, det kan det ikke. Ja, okay. Der er der ikke nogen her. Og foran. Nå, foran. Det kunne du bare have sagt. Jeg er Hey, ikke der er spæd. kartofler. En kat. Har du en skov? Ja, vi har ikke brug for flere kartofler, vel? Nej, det tror jeg ikke. Eller hvad? Jess, du er Eller ikke jo, stadig kartofler. skov. Jo, vi skal plante de der sidste kartofler. Vi har brug for en lille bitte smule potato. Jeg har plantet lidt her. Og det er kartofler og ikke gulerødder, ikke? Jo. Godt. Jeg har nogle gulerødder. Har du det? Jeg har nogle Nå, jeg er begyndt at lade være med at regne. Så nu har jeg ikke flere. Der mangler Fuck, kun sagde lige jeg, det gulerødder. begyndte Jeg at lade har være 6 med at regne. gulerødder. Det begyndte at lade være med at regne. Det stoppede med at regne. Logic. Ja, The logic is real. altid. Okay, så er der vist ikke mere potato her. Hvorfor er der ikke nogen potatoes, der gider vokse? De er dumme. Ligesom dig.
Hvorfor er der ikke... Jeg ved ikke, jeg tror ikke, det her har tænkt sig at blive en serie, men vi spiller på MLC. Det er vel bare sådan nogle random videoer. Ja, det er det nok. Det er vel bare sådan, det her det er jo bare sådan en velkomstvideo. Ja, fuck hvor det er klart. Der mangler lige en potato, så er vi færdige med hele gulerod. Prøv at se her. Det er gulerod. Potato, gulerod, ja. Ja! We Nå, did it! så mangler vi så bare lige det sidste potato. Har vi ikke noget bone meal? Har vi ikke det? Nej, det tror jeg Altså det ser rimelig fedt ud heroppe fra, hvis man kommer herop, ikke? Jeg tager altså lige et screenshot af. Prøv lige at komme herop. Og Krit, ikke dig. Jeg tør ikke tage et screenshot. Det kan være, det stopper videoen. Men jeg prøver lige at se. Ja, det ser sgu ret fedt ud. Og så lige det vandfald over der. Så. Det bruger vi som thumbnail, og så sætter vi noget tekst. Jeg kan godt finde ud af at lave det. Okay, det gør du bare. Og igen, det er ikke os, der har lavet huset. Ja, det er ikke os, der har lavet det hus. Det købte vi, men... vi købte det, så det er måske lidt åndssvagt, men men vi har lavet alt det her farm her. Vi købte det, vi har lavet alt på grunden og alt det. Ja, vi har lavet alt på grunden. Men det var ham, der ejede tavnen her. Ham, der ejede tavnen her. Han gav os det gratis, faktisk. Yes. Så tusind tak til Ulrik Moen. Lille shout-out. Shout-out til Ulrik. Yes. Det er så det, han hedder. Hvis der ikke var nogen, der... Hedder han Ulrik? Ja, han hedder Ulrik. Hvordan ved du det? Ved jeg ikke. Hvorfor kan man... jeg vil spise en poistless potato mere. Hvorfor sker der ikke noget? Det ved jeg ikke. Shit, jeg kom lige til at smadre dirt block på skiftet. Ja, du er bare i fuld gang. Skal vi eller... Vi skal vel også ned og mine på et eller andet tidspunkt. Ja, men det er måske lidt kedeligt at se på egentlig. Ja, det når vi nok ikke. Finder alt muligt diamond og sådan noget. Vi når det nok ikke før. Det... Nej. Det kan være, man skal putte lidt speed på det. Nej, det gør vi nok ikke. Men inden den her video er færdig, så skal vi i hvert fald lige have gjort den her farm færdig hernede. Og det tror jeg, vi har lige om et øjeblik, fordi der er nogle kartofler, der vokser herovre. Er der? Ja, men der var kun én... Nå, der skal være en kartoffel her. Jeg må jeg spiser lidt poistless potato med. Yes, effekt. Sandelig, you bitch. Nej, hvad laver du? Jeg vil have den. Du skal ikke stjæle mine dejlige meloner. Oh god. Men det er i hvert fald en fed server. Vi kunne klart anbefale at komme ind og spille på My Little Creeper. Yes. Den er rigtig fed. Og som sagt, der kommer link til hjemmesiden i beskrivelsen, og der er sådan lidt, der er en guide derinde til at komme ind på. Ja. Og selvfølgelig skal I have Minecraft for at komme ind. Yes. Men vi kommer ikke kun til at lave Minecraft egentlig. Vi har egentlig ikke fortalt, hvad vi kommer til at lave på kanalen. Nej, men det må du gerne fortælle. Jamen, det vil jeg gerne fortælle. Vi kommer i hvert fald til at lave noget horror map i Gmod, altså i Garry's Mod. Og bare Garry's Mod, altså. Kommer bare det til at lave ikke kun være... Nej, bare Garry's Mod og Counter-Strike, ja. Global Offensive, nogle competitive matches, hvem ved. Et eller andet, hvor vi bare sidder og har det hyggeligt og sjovt og sådan noget. Og chiller. chiller. Og så ved jeg ikke, måske nogle andre spil som BF3 eller noget, Battlefield 3. Ja, det kan vi også. Ja, det kunne vi egentlig godt. 4 måske. Battlefield 4, ja, det har jeg så ikke. Det har jeg altså. Det har jeg heller ikke endnu. Men hvordan fald har du så tænkt dig at lave det, Chris? Ja, hvis vi købte det, jeg sagde også måske. Jamen, du køber det bare. Min computer kan ikke trække det. Ja, okay. Jeg kan ikke filme, hvis jeg scanner på ultra. Så kommer jeg ned under 60. Okay, så lad være med at tænde på ultra. Jeg kan heller ikke finde på ultra. Jamen, så er der jo ikke noget ved det. Så kan man lige så godt spille Battlefield 3 på ultra og så filme det. Ja, og det er nok lige så sjovt begge ting. Altså. Det vil vi lige så godt gøre. Nå. Og der er noget imod det, det er også helt ok. Jeg kan bare... jeg kan godt se forskellen i det, men altså... Okay, jeg har 2 potatoes her. Jeg har 3. dun. Jeg har 2. Farmen. Så er vi færdige. Og det betyder, at vi faktisk vil slutte videoen af. Ja, men jeg skal lige have spist min fucking giftige potatoes her. Og så tror jeg, at næste gang vi skal spille inde på MLC igen, så tror jeg måske, at vi vil bygge endnu videre, fordi der har vi tænkt os herovre ved vandet her. Kan du komme op, Mathias, så de kan se det? Sådan her ved vandet måske at lave et fiskehus herovre eller noget. Et fiskehus herovre et sted. For større plot og sådan noget, så vi kan bygge endnu mere. Så det bliver rigtig spændende at se, hvad vi kan få bygget. Vi kunne blive til noget med den der restaurant. Vi skulle måske også lave en restaurant til. Måske skal vi lave en restaurant. Ja, det kommer på en anden video. Nu skal vi nok til at slutte af. Ja. Så teletubierne, eller teletuberne, siger farvel. Farvel. Farvel, folkens. Farvel, drenge og piger. Lækre bananer. Hej hej.